Siumut har været repræsenteret i Folketinget siden 1971, men den sidste af deres gamle kæmper er netop trådt tilbage, og nye ansigter skal til. Hvad står de for? Hvad vil de i Folketinget? Og hvad er det lige med det samarbejde med Socialdemokratiet? Velkommen til Valg i KNR med kandidaterne fra Siumut. Og det er jer fra højre, Nick Nielsen, Aki-Ting Olsen, Doris Jakobsen og Vitus Gruiaki-Tok. Jeg tror, det var rigtigt sagt. Lad os starte med, at både her i valgkampen og i jeres præsentationsprogram bruger I rigtig meget tid på Socialdemokratiet. Socialdemokratiet har betalt en stor del af jeres kampagne, og I har lavet en ny samarbejdsaftale. Doris Jakobsen, er Siumut blevet en del af Socialdemokratiet i stedet for et søsterparti til? Vi har altid samarbejdet med Socialdemokrater i mange år, og det er heller ikke nyt, at de støtter Siumut under valgkampene. Derfor, vi kan også sige, at vi er medlem for de socialdemokratiske organisationer i hele verden. Så vi er ikke købt af Socialdemokraterne. Det er bare forhandling. Når vi kræver noget, så kan vi også samarbejde. Der er nogen, der siger, at Socialdemokraterne har betalt for vores plakater, vores foldere, men det er ikke rigtigt. Det har kun lavet vores plakaternes og foldernes layout. Vi har selv betalt for plakaternes tryk og folderne. Men Nick Nielsen, Socialdemokraterne betaler jo ikke en del af jeres kampagne, fordi de synes, I er søde. Det gør de jo for at sikre sig jeres stemme og sikre jeres opbakning i Folketinget. Og sikre, at så stor chance som muligt for, at I bliver valgt. På den måde har I vel solgt noget af jeres stemme til Socialdemokratiet på forhånd. Jeg vil gøre opmærksom på, at jeg synes ikke rigtigt, at det her er en mærkelig aftale. At det, jeg vil gøre opmærksom på her, er, at Siumut og Socialdemokratiet har socialdemokratiske principper i deres grundholdning. Og derfor er det nærliggende, at vi har et samarbejde. Og politik går jo ud på at forhandle og handle. Og vi har sat nogle krav til Socialdemokratiet. Vi har nogle særlige vilkår her på Grønland, som vi har påpeget, at det er vigtigt, at Socialdemokratiet kæmper med os omkring disse budskaber. Ja, fordi... Men det har også gjort omvendt. Vi har også lyttet og vil kæmpe for deres sager. Hvad er det konkret, I får ud af sådan helt af politiske ting ud af det samarbejde med Socialdemokratiet? Hvad er I blevet lovet? Jamen, vi får jo et helt netværk, hvor vi har mulighed for også at trække på deres ekspertise og deres erfaringer. Så på den måde vil jeg sige, at det er en god handel, fordi jeg ved, at de andre partier også har fået assistance af visse partier. Og det er jo ikke noget særsyn, at man samarbejder med søsterpartier i hele verden faktisk. Så på den måde synes jeg ikke, at det er noget særsyn. Men lad os lige holde lidt fast i det ved, Vitus, fordi hvor stort er jeres manøvrerum til at følge en sag, hvis I er uenige med Socialdemokratiet? Lad os nu sige, at I kan få mere ved at forhandle med Blå Blok. Den vil være temmelig stor. Siumut vil fastholde sin selvstændige profil i Folketinget, til trods for, at vi samarbejder tæt med Socialdemokraterne, og til trods for, at vi vil være en del af den socialdemokratiske gruppe. Siumut vil have den frihed til at kunne stemme sag efter sag. Så på den måde, der vil vores manøvrerum jo være væsentligt store, fordi vi varetager først og fremmest for at varetage grønlandske interesser og Grønlands renommé. Så på den måde, der vil vi ikke arbejde imod Grønlands interesser i Folketinget. Så vi vil påvirke en socialdemokratisk gruppe til fordel for Grønland, til fordel for en større fokus på arktisk politik. Det er netop der, hvor hjørnestenen i vores samarbejde med Socialdemokraterne ligger,
at arktisk politik ikke alene skal fastholdes, men at det skal være en progressiv politik, hvor Grønland får en større indflydelse. Vi lidt tilbage til, fordi Doris Jakobsen, hvad regner I helt konkret med i løbet af de 4 år, I vil få ud af en rød regering eller det røde samarbejde? Jamen, vi har jo en samarbejdsaftale, som vi lige har underskrevet for et stykke tid siden. Mig og vores formand, Aleqa Hammond. Og vi har aftalt, altså aftalen indeholder også, at den danske regering må betale for grønlandske præster i Danmark. Det har det accepteret. Og det har også accepteret, at de vil støtte vores grønlandske studerende i Danmark. Og vi vil også arbejde vedrørende om udenrigspolitik og arktisk politik sammen. Altså, vi har en bred aftale, som vi vil arbejde på. Du har markeret, ikke tænkt mig. Ja. Jeg vil sige, at de er jo allerede, Socialdemokraterne er jo allerede meget velvilligt imod os. Og de vil jo også gerne have for eksempel et atomfri Arktis. Og det er jo ikke så ringe at få det med os. Så på den måde synes jeg, at vi allerede har en gehør i Socialdemokraternes områder. Og på den måde, og jeg har jo et stort tiltro til, at den røde blok, den vinder. Nu skrumper deres forspring jo men sådan er det jo med de her tal. De svinger lidt, men jeg har god tro. Men jeg kan også lige tænke mig at holde fast i, fordi der er kommet udmelding fra Socialdemokratiet her i denne her uge, med at de vil ikke umiddelbart gå ind og ændre i den arktiske strategi, arktiske politik, som Naalakkersuisut og Danmark har vedtaget i fællesskab. Hvad er det? Forsvinder de der fordele ikke, I kunne se ved Socialdemokratiet? Altså, jeg vil gerne gøre opmærksom på her, at som du her nævner, at der allerede er en arktisk politik, som er blevet forhandlet mellem Danmark og Grønland. Men den er jo ikke statisk. Altså, Siumut skal kæmpe for og skal sikre, at de grønlandske interesser repræsenteres bedst muligt i arktisk politik. Så derfor er der også mulighed for, at der kan komme ændring. Hvad er det for en retning, du gerne vil dreje den hen imod? Det der er vigtigt her, det er... Først så vil jeg gerne gøre opmærksom på, at Grønland er Arktis. Det er Danmark ikke. Så vi har nogle behov her på Grønland. Det er eksempelvis hvad kan man sige, altså klimaforandringer og de eftervirkninger, der er kommet. Dem kan vi jo mærke heroppe rigtig meget i forhold til andre lande. Derfor skal vi gøre opmærksom på her, at det er vigtigt, at det internationale verden, altså Grønland og Danmark også, at vi har det her problemer, og det er vigtigt, at der bliver gjort noget ved de problemstillinger, vi har og mærker heroppe. Du markerer, Vitus. Der er flere ting at påpege omkring den arktiske strategi. Der foregår jo en olieefterforskning i vores farvande allerede. Beredskabet til at kunne håndtere en større olieforurening er for langsomlig, og reaktionstiden vil være på omkring 2 døgn. Lad os antage, at en af de store passagerskibe havarerer på vores farvande med 4.000 passagerer ombord. Hvordan vil vi håndtere sådan en ulykke? Der vil beredskabet jo ikke være til stede. Det er et af de 2 ting, som er strengt nødvendige at få opgraderet, således at Grønland er i besiddelse af det nødvendige beredskabsudstyr til at kunne håndtere både ulykker og havari til havs. Så I vil egentlig bede Danmark om at gå ind og blande sig yderligere på det område? Tværtimod. Grønland skal være i besiddelse af de nødvendige ressourcer til at kunne håndtere havarier og større ulykker for at modvirke. Men er det ikke mere en Naalakkersuisut-opgave end en opgave for dig i Folketinget? Jo, men altså folketingsmedlemmerne er jo vagthundene, der skal råbe op, når Naalakkersuisut har udført et mangelfuldt arbejde, hvor folketingsmedlemmerne er i deres gode ret til at påpege både mangler og fejl omkring de ting,
som det initieres. Og derfor vil vores mandat jo være vigtigt for at tilgodese, om hvorvidt Grønland får de nødvendige indrømmelser og de nødvendige redskaber til at kunne håndtere nogle større ulykker og havarier. Så I håber det på, Doris Jakobsen, at Rød Blok kan gå ind og banke naalakkersuisut ud lidt i hovedet og sige, det er sådan her, I skal gøre det, eller hvad? Nej, altså selvom at vi har en samarbejdsaftale med Socialdemokraterne, og det er meget sandsynligt, at vi kommer til at betyde ret meget på grund af ligheden mellem konservative og Socialdemokraternes, eller blokker, den blå og røde side. Derfor kan vi kræve med vores målsætninger. Vi kan tage for eksempel CIA-området. Der kan vi kræve en uvildig undersøgelse, som vi ikke har fået endnu. Og de, du nævnte med for eksempel arktisk område, der kan vi også uddybe mere i området. Vi kommer tilbage til det her, for nu synes jeg lige, at vi skal kigge lidt på jeres personlige mærkesager, i hvert fald det, I gør opmærksom på i præsentationsprogrammet af jeres, og jeg tror, vi starter med dig, Nick. Jeg tror, du kommer her. Vores grønlandske medborgere i Danmark skal sikres en lovfæstet integration. En lovfæstet integration. Hvad mener du med det? Ja. Jeg har boet i Danmark over 12 år. Jeg har arbejdet og studeret. Og jeg kunne godt tænke mig at fortælle min oplevelse, jeg havde. Det var nogle år tilbage. Lige pludselig så hørte jeg i radioen, grønlænder. Det vagte opmærksomhed. Så hørte jeg sådan lidt, satspuljer og grønlandske forhold i Danmark. Så gik det op for mig, at i Danmark, i Folketinget, der er vi i politiske i kamp. Så er der nogle partier, der mener, at de skal vi bibeholde, og så er der nogen, der siger, nej, de skal vi skære ned på. Det er øvrigt den blå blok, der mener, at der skal nedskæring. Og jeg sådan tænkte, jamen altså, i Danmark bor jeg her, men jeg er til en slåskamp. Og det synes jeg faktisk ikke, det var særlig rart at opleve det. Det, jeg skal gøre opmærksom på her, det er, at i den danske grundlov, der er vi lige alle sammen. Så derfor skal vi også have gode forhold i Danmark. Hvordan konkret vil du gøre? Hvad er det konkret, du vil? Eksempelvis, jeg synes godt, vi kan sammenligne os i forhold til andre folk, der kommer ud fra. Der er jo en integrationspolitik i forhold til dem. Den er jo lovfæstet. Hvem er vores? Vi bliver en formuleret integrationspolitik til ligesom at tage hånd om de grønlændere, der kommer til Danmark, så nu ved vi, der kommer en grønlænder, så gør vi sådan og sådan. Der bor rigtig mange grønlændere i Danmark. Og jeg vil gerne her gøre opmærksom på, at de fleste har det godt af grønlændere, der bor i Danmark. Men der er også få af dem, som har det svært. Og det er jo dem, jeg synes, at deres integration i Danmark, den skal være lovfæstet. Den skal ikke være til et politisk kamp. Det synes jeg ikke. Det er rart. Også taget betragtning af, at vi står stille lige. Det er vi jo i Danmark. Men det er jo ikke det, jeg ser. Vi er jo til slåskamp. De har brug for, som du kan give dem? Eksempelvis. Jeg kommer selv fra Rasingenguit. Hvis en borger fra Rasingenguit, vedkommende kan ikke tale dansk. Han beslutter sig for at flytte. Det må han godt, det er hans rettighed. Vi bor alle sammen i kongeriget. Og det gør han så. Og så kommer han til Danmark, og vedkommende kan ikke tale dansk. Det er meget svært at fungere i det danske samfund, hvis man ikke kan begå sig med det danske sprog. Hvor meget er der til vedkommende eksempelvis til at lære det danske sprog? Det er meget begrænset. Men vi er jo lige. Vi skal jo kunne rejse frit og være ved hinanden. Og derfor er det vigtigt. Jamen, det er jo ikke kun, at Danmark skal eller gerne må.
Vi er jo anerkendt som et folk fra Danmarks side, særegen folk. Og derfor er Danmark som moderlandet også forpligtet til at assistere os, hvis vi selv ønsker et selvstændighed. At de skal være behjælpelige med uddannelse og handels og andre muligheder og områder, samt vidensgrundlag skal vi også have mulighed for at få assistance fra. Så det er ikke kun, at det ikke er rart, men det er også en forpligtelse, som Danmark har. Men der er tager ned i dag og studerer i Danmark. Hvad er det, du vil give dem, eller hvad er det, de ikke har? Jamen, en ting er jo, at de tager ned. En anden ting er jo, at de forlader deres land, deres eget land, deres familie, deres venner. Og når de så kommer ned, så er de også nødt til at være på lige fod med andre studerende, for eksempel. Det er jo en ting. En anden ting er, at vi har jo stadigvæk vores pas, hvor der står, at vi er danske statsborgere. Og dermed, ergo, skal vi også have lige adgang og lige behandling fra den danske stat. Okay. Det kan være, at vi vender tilbage til det. Vi skal lige have et klip mere her. Nu er det på tide at få belyst de danske fordele ved Thulebasen og missilskjoldet. Nu er det på tide at forny Igaliku-aftalen. Nu er det på tide, at Grønland får overdraget for ansvarsområdet for udenrigspolitik og arktisk politik. Vi har været lidt inde på det, men lad os lige holde fast i denne her arktisk politik, fordi det, jeg forstår her, Danmark og Grønland har lavet en fælles arktisk strategi, en fælles politik. Vil du tage ned i Folketinget og modarbejde din egen regering og Danmarks regering i at sige og skrotte den politik, de lige har samarbejdet og underskrevet i fællesskab? Altså, nu vil jeg gerne lige først fortælle om, at vi har jo fået Igaliku-aftalen, fordi at USA låner Thulebasen og missilskjoldet, bruger missilskjoldet. Der er 3 vigtige punkter under aftalen. Det er uddannelse, turisme og erhverv. Men vi har ikke set synligt fordel ved aftalen endnu i Grønland. Og hvis man skal ikke tænke på skattekroner. Det er en fin aftale, men mangler en handling. Det er derfor, at det er, altså, grønlandske befolkning har jo selv stemme til selvstyret. Og selvstyret har givet os mulighed for at tage ansvarsområderne. For eksempel det, jeg nævnte, udenrigspolitik og arktisk politik. Befolkningen har givet os rettighed til det. Derfor er det ikke modarbejdet. Det er befolkningens egen stemme og landstinget. Men der er lige lavet en aftale. Den vil du så gå til Danmark og sige, ved du hvad, det vil jeg vil godt modarbejde min egen regering og føle os ja. Er det særligt troværdigt? Altså, jeg er selv villig til at arbejde med jeg fastholder mine målsætninger til at overdrage ansvarsområderne for udenrigs- og arktisk politik til Grønland. Altså, hvad der skal laves om med den arktiske politik så? Altså, jeg mener, at USA må forpligte sig til at tage flere studerende fra Grønland til USA, og jeg mener, at vi skal have flere kroner og øre, og jeg mener, at vi skal have flere amerikanske varer her i Grønland. Altså, vi må have flere fordele med Igaliku-aftalen. Okay, men nu er det sådan en arktisk politik, at du lige nævner her konkret. Hvad er det med arktisk politik, du vil have anderledes? Altså, jeg siger, at vi må tage ansvar for udenrigspolitik og arktisk politik og luftrum. Altså, nu er det nok, at de danske politikere forhandler via Grønland, altså på grønlandske vegne. Vi må selv tage ansvar. Vi kender selv bedst vores vilkår her i Grønland. Og du nævner også missilskjold og Thulebase. Hvordan vil du konkret gøre det? Altså, jeg har jo allerede sagt, at vi må tage ansvar for udenrigs- og arktisk politik. Vi må have flere fordele ved at forny Igaliku-aftalen. Men bare lige for at holde lidt fast i det, er vi ikke langt ud over, hvad der er beføjelser til en folketingspolitiker? Er det ikke her? Det der er et job for vores regering her i landet. Det er da ikke et job for en folketingspolitiker, er det? Jo, altså vi kan jo inspirere de danske politikere. Det er derfor, at vi har valgt at samarbejde med Socialdemokraterne, i stedet for at ligge i en hjørne og i en kaffeklub. Altså det er meget bedre at samarbejde med flere danske politikere, end at sidde i en lille gruppe og banke på døren.
Men de har jo også meldt ud, at de ikke vil lave om på den politik. Derfor kan vi selv, vi kan jo ændre de danske fordomme til Grønland, altså for det grønlandske befolkning, ved at tæt samarbejde. Okay. Du har markeret. Ja, altså Grønland er nødt til at sidde med ved bordet, når der træffes beslutninger, der vedrører Grønland. I særdeleshed omkring Thule Airbase og hvordan vores søterritorium, luftterritorium benyttes. Grønland skal sidde med under alle omstændigheder, men vi er nødt til at have en medbestemmelse på de ting, der træffes omkring Grønland. Hvordan skal vi konkret Folketingsmedlemmerne er med til at sætte fokus omkring Arktis og Grønland. Folketingsmedlemmerne er vigtige i den forstand, at vi påpeger de ting, vi synes, der er nødvendige, som naalakkersuisut måske har overset, og som Grønlands selvstyre måske ikke prioriterer, men hvor vi har et andet syn på, hvordan tingene skal prioriteres. Det er der, hvor Siumuts mandat i Folketinget er så vigtigt, at vi har en vagthund. Lad os tage sydredning som et eksempel omkring vores farvane, og så beredskabet omkring havarier. Det er ikke tilstrækkeligt god. Vi skal have redningsudstyrene og beredskabet klargjort, således at vi kan håndtere en større havari og ulykke til havs. Det er de to elementer. Lad os tage et tredje element. Ja, Nick, du har markeret. Ja. Altså, jeg vil gerne gentage, at det her er aftale. At den her aftale, der er vi jo lavet, den er jo lavet af naalakkersuisut herfra og fra den danske regering med den blå blok. Den grønlandske, den vil komme til at sidde, men den danske regering ændrer sig jo. Og vi har her en politisk prioritering, som er anderledes. Og på den her måde vil vi prøve at fortælle Socialdemokraterne, hvad det er, vi værdsætter og får bragt ind. Så på den her måde, hvad kan man sige, kan man have den ændret. Den er ikke statisk, som jeg sagde tidligere. Okay. Vi skal lige se et klip mere. Det kommer her. Der er meget fokus omkring Grønland og Arktis i disse år, og vi skal fastholde det i Folketinget. Interessen omkring klima, forskning, transport og det naturlige rigdomme omkring Arktis, samt tilhørsforholdet omkring Nordpolen, skal afklares i de følgende år. Fokus skal fastholdes, og grønlandske interesser skal sikres. Du har lidt været inde på det, men hvad er det præcis for nogle interesser, du gerne vil sikre? Lad os tage Nordpols spørgsmålet som et eksempel. Der skal træffes en beslutning om Nordpolens tilhørsforhold. Danmark har på vegne af Grønland ved at gennemføre videnskabelige undersøgelser og dokumentation for, hvorvidt Grønland er berettiget til at besidde en del af Nordpolens farvand. Nordpolen er vigtigt i flere forstande. Arktis er som bekendt rig på naturrigdomme, hvor USA's geologiske undersøgelser har estimeret en fjerdedel af olie- og naturgasreserver er i Arktis. Så på den måde, der er Arktis jo vigtigt i fremtidens økonomiske muligheder. Og det ved regeringen og den danske regering også, derfor har de lavet en arktisk politik. Det er dem, der sidder og undersøger det, og lige nu, og de går målrettet efter at gøre krav på det. Hvad er det præcis, du vil bidrage med i den proces? I den proces har naalakkersuisuts formand jo været ude og skabt tvivl om, hvor fast Grønland står ved ønsket om at eje Nordpolen. Han vil gerne frede Nordpolen til fremtidige olieeventyr og dermed underminere grønlandske interesser. Der er Siumut jo lodret uenig med naalakkersuisuts formand i hans ræson om, at Arktis skal være fredet. Jeg synes, Arktis på lige fod med
alle andre farvande skal være tilgængelige til at kunne skaffe Grønland nogle nye indtjeningsmuligheder i fremtiden. Det skal vi ikke afskrive. Det er for vigtigt. Okay, det er fint. Det er pointen at tage, ikke du har markeret. Jeg synes også, at det er vigtigt her at påpege. Altså, jeg kunne godt tænke mig at rejse lidt tilbage i tiden i forhold til Nordøstgrønland. Danmarks ekspedition kortlagde jo Nordøstgrønland. Og denne kortlægning var jo en del af et vigtigt element, da Nordøstgrønland, da tilhørsforholdet til Nordøstgrønland skulle afgøres i Haag i 1933. Og det, man er i gang med her i forhold til Nordpolen, det er, at man er i gang med at kortlægge forholdene omkring Nordpolen. Og her, der bruger den danske stat på denne arbejde meget, meget lidt i forhold til det omkringliggende lande. Og det er vigtigt i folketingsarbejdet at gøre opmærksom på, at det her, det har betydning, fordi der er ressourcer, som Vitus var inde på. Det er vigtigt at prioritere det her, ligesom de andre gør. Du har markeret. Ja. Jamen, vi er jo i en globaliseringstid, og der er jo stor mangel på energiressourcer, for eksempel. Men der er jo også hele det her område med forskningsområdet. Det kan vi snakke videre med om, fordi det kommer du også og siger her, så tager vi lige det med. Vi tager lige et sidste klip. En del af den globaliserede verden uden at miste vores identitet. Hvor menneskelige og naturressourcer gør, at vi har et fantastisk grundlag for at samarbejde med resten af verdenen. Vel en ligeværdig samarbejdsånd. Altid. En del af en globaliseret verden uden at miste vores identitet. Hvad betyder det sådan konkret? Helt konkret. For eksempel så er USA i gang med nedrustning. Men ikke i Arktis. Det vil sige, at vi har nogle fantastiske kort, som vi kan spille med, hvis befolkningen gerne vil og give os mandat til det. At vi så kan komme frem og sige, jamen hvis I gerne vil være her, så vil vi også gerne spille med. Og derfor er det en god måde at forhandle med. Det gør jo ikke noget, at vi får lidt mere for vores penge, vel? Du har jo ret i, at hvad kan man sige, vores identitet er under pres. Sælskind og hvalfangst er jo ikke ligefrem noget, der skaber begejstring ude i verden omkring os. Hvad kan du konkret gøre for at forbedre respekten for den måde, vi lever på? Jamen, jeg kan jo sige, at vi har været meget gode til at være i en dualistisk verden. I sin tid, da fiskeområdet blev indført, der var vi jo fiskere og fangere, men der var vi fangere, men så blev vi fiskere, og så fik vi nogle arbejdstider, hvor vi sagde, jamen vi arbejder fra 8 til 16, og så aftenvagter, og så videre, og så videre. Men hvor vi stadigvæk er gode til i dag, selv højt uddannede har deres egen lille båd, som de tager ud og fanger med. Altså vi er nødt til at fastholde og sige, jamen det vi har, og det er jo så uanset om du er blåøjet, eller om du er rød eller gul, eller hvad du er, det vi har, det skal vi fastholde, og det kan vi gøre med konkrete eksempler, hvor vi fortæller resten af verden. Vi vil gerne være med, men en del af globaliseringen kommer og er en del af os. Men I skal stadigvæk respektere os, for det er stadigvæk os, der bor her, men vi vil gerne spille med. Doris Jakobsen, lad os springe til noget helt andet her til sidst. Hvad er den fundamentale forskel for Siumut og så til de andre partier, der stiller op til det her valg? Det handler om at varetage Grønlands interesser, men hvor er Siumut specielt? Altså, Siumut har jo altid fastholdet selvstændighed i fremtiden. Altså, Siumut har kæmpet for at indføre hjemmestyret i 1979, imens Inuit Ataqatigiit sagde nej til hjemmestyret. Og Siumut var den Siumut var også førende for at indføre selvstyret i samarbejde med de andre partier også. Og Siumut er den ene, altså Siumut tror også på, at vi skal have en selvstændighed også i fremtiden. Altså, ja. Vi bliver nødt til at stoppe der. Vi har en lille afstemning på KNR-GL, og der ligger Nick og Doris, I ligger pænt til og er med i kapløbet. Kan Siumut tage 2 mandater ved det her valg? Altså, hvis vi skal være helt realistiske, så tror jeg, at den ene skal være fra Siumut, og den ene fra Inuit Ataqatigiit. Hvad kan du, som Doris kan, for eksempel? Jeg har boet i Danmark i lang tid,
og kender til de danske forhold. Og det der er, det handler meget om, det har jeg bemærket, at vi har meget interesse i, at sagsområderne skal overdrages, selvom det er det grønlandske selvstyre, der skal afgøre det. Så vi bliver nødt til at stoppe der. Hvad kan du? Hvorfor skal vælgerne stemme på dig? Jamen, jeg har været ude i erhvervslivet, og jeg har føling med, hvad befolkningen gerne vil, og derfor er jeg en god kandidat, fordi jeg er god til at samarbejde og lytte, og det er en god ting at også at kunne lytte en gang imellem. Og dig? Engagement først og fremmest, og den ballast, jeg har, der følges med til Folketinget. Okay. Det bliver det sidste ord. Vi kan desværre ikke nå mere. Tak fordi I kom. Og tak til jer seere, fordi I kiggede med. Og selvom vi nu har haft alle kandidaterne her på besøg her i studiet, så er valgdækningen på KNR langt fra slut. I morgen er jeg tilbage med et ekspertpanel, der vil vurdere kandidaternes præstation og valgkampen som helhed. Hvem har gjort det godt? Hvem har gjort det skidt? Hvem ligger til at vinde? Kig med i morgen, samme tid, samme sted. Ha' det godt.